Sandra Lefting, og jeg er produktchef hos Schaeffer. Jeg vil ikke larme så meget i dag, for jeg er her med vores elektriske læsser. E her er vores 100% emissionsfrie læsemaskine. Så ingen støj, ingen udstødningsgasser, bare effektiv, sikker teknologi, der får tingene gjort og tager især indendørs arbejde til et helt nyt niveau. 23E har samme effekt som en 50 HK diesellæser. Denne læser her har en uovertruffen effektivitet på over 90%. Det betyder, at næsten al energien fra batterierne ender i akslerne eller i redskaberne. Ingen dieselmaskine kan bare komme i nærheden af at følge med. Det beskytter ikke kun miljøet, men frem for alt din pengepung. Dertil kommer de betydelige besparelser i vedligeholdelses- og driftsomkostninger. Og du kan spare endnu mere, hvis du tanker din 23E med elektricitet fra dit eget solcelle- eller biogasanlæg. Fuldt opladet kan den køre i op til 5 timer, afhængigt af, hvad den skal bruges til. Den teknologi, vi bruger i vores elektriske landbrugslæsser, er langt bedre end mange af vores konkurrenters. I vores 23E er vi afhængige af effektiv højspændingsteknologi med en elektrisk motor til drevet og en ekstra til arbejdshydraulikken. Batteriet er et topmoderne lithium-ion-batteri. Det leveres med en garanti på 5 år, eller 5.000 opladninger. Og glem alt om den irriterende hukommelseseffekt ved batterier. Den findes ikke med vores batteri. Og du kan til enhver tid genoplade det, uden at batteriets kapacitet forringes. Apropos genopladning, så sker det meget hurtigt med vores elektriske opladere. De kan oplades helt op til 80% på 4 timer fra en almindelig husstandsforsyning. Det går endnu hurtigere med Schaeffer-ladestationen. Med 400 volt pumper den batteriet op til 80% på bare 45 minutter. Som du kan se, er vores 23E fremtidens læsermaskine, som du allerede kan købe i dag. Bortset fra det ultramoderne drivlinje, stoler vi på gennemprøvet Schaeffer-teknologi til resten. Læserens driftsvægt er 2,3 tons. Den fås med 2 løftehøjder, 2 meter og 88 meter som standard, og 3 meter og elev til dem, der ønsker at gå endnu højere. Dens tippelast er op til 1500 kilo. For at sikre Schaeffers legendariske levetid har vi givet den de ting, der gør Schaeffers læsemaskiner så unikke. Vores unikke ledelte knæklede selvfølgelig. Det er absolut vedligeholdelsesfrit og stort set uforgængeligt. Vi giver dig 3 års eller 3.000 timers garanti på det. Derudover har vi kugleled i kipcylinderen og Schaeffer-akslerne, som er specielt designet til hver enkelt læser for at garantere maksimal skubbekraft. Og for at sikre, at din 23E bremser lige så pålideligt, som den kører, leverer vi den med en lamelbremser, der kører i et oliebad og en hill-hold-funktion. Du kan finde endnu flere oplysninger om vores støjsvage kraftværk på schaeffer.dk eller hos din lokale forhandler.